passerne sammen og vinker til den her video. I dagens video burde, som mange har efterspurgt, en skets. Og jeg kan se, når jeg ser tilbage på de andre skets, jeg lavede, at det er over 2 år siden, jeg sidst har lavet det. For jeg lavede det i 21, så det er faktisk ved at være over 2 år siden. Og det er undskyldende for, at der er gået så lang tid imellem, fordi jeg synes, de er meget så jave. Men problemet er bare, de er sindssygt svære. Det tager tid at finde på et replikker, eller hvad hedder det, når det er sådan en helt replikker og sådan noget. Så det er sådan yang, både sådan nogenlunde yangte. Og så tager vi også tid at optage, for jeg skal optage som 2 personer. Fordi ellers er det jo ikke så spændende. Og så er der selvfølgelig redigering, hvor man skal klippe det hele sammen, så det bliver godt. Så det tager tid, og det skal noget skal forberedes, og ja. Så derfor kan det godt gå noget tid, og så tror jeg bare, at jeg har sådan udskudt det, fordi at det var nemmere at bare optage nogle normale videoer, som ikke tog så lang tid. Men nu hvor I har spurgt, som ja, nu får I så sådan en igen. Det håber jeg på, at I er glade for, og I vil tage godt på det. Og hvis den her video får mange likes, så laver jeg måske en part 4, for det her det er en part 3 af det. Så en part 4, hvis jeg vil have en nummer 4. Men dagens sketch hedder, jeg vil bare kende fraseren. Jeg ved ikke helt, hvad jeg kommer til at kende dem. Men ja, det er stadigvæk med de 2 piger, søsne, som i de andre 2. Hvor der er lignesøsteren, der går ind og spørger storsøsteren, der sidder ved computeren. Og snakke på tænden efter skæsen, hvad den kommer til at, hvad den har handlet om og sådan noget. Jeg skal ikke sige for meget allerede. Men jeg skal bare komme i gang med det samme, tænker jeg. Sofia? Ja, hvad ved du nu? Jeg vil bare gerne spørge dig om noget. Jeg har altså ikke så meget tid lige nu. Hvorfor? Hvad jæver du da? Jeg redigerer, og jeg har jet travlt. Okay, men det tager altså ikke så lang tid. Okay så, hvad vil du så spørge om? Jeg vil bare spørge om, hvad du skal være det første jævn. Åh, Jine Sofia, du ved da, jeg ikke kender mig ud mere. Undskyld, det havde jeg dæmt. Jeg vil bare spørge dig for at få nogle idéer. Kan du ikke bare gå ind til mor og spørge om nogle idéer? Jo, okay, det gør jeg så. Ja. Men det var så sketsen. Hvad tænker I om den? Er den fin? Og så vil jeg lige sige, hvad videoen eller sketsen handler om. Eller hvad der er pointen i sketsen. Sofia, som er Lines søsteren, ligner jo hinanden. Så man kan godt tænke, du er tvillinger, men jeg tænker dem mere som søsne. Som Lines søster og storsøster. Men hun kommer ind og spørger storsøsteren, som der er Sofie. Som Sofie, storsøsteren, hun skal give et forstand mig. Fordi det hun mener mig med sidder ved computeren. Og hun siger, hun redigerer. Og nogle af de andre steder har hun sagt, hun spinder på singleplayer yes play, som jo var Minecraft og sådan noget. Så hun minder lidt om mig. Det er også et mening. Og så Jynesøsteren. Hun minder ikke ret om min egen Jynesøster, fordi hun er for normal. Altså hende, jeg spinder, er for normal til at være min Jynesøster. Så det er en lidt mere normal udgave end min Jynesøster. Og sådan har mere lyst til at være sammen med mig. Og sådan mere. Måske også lidt ændret. Men ja, hun kommer senere og spørger. Hvor Sofia så ikke er rigtig tid, fordi hun redigerer. Men så får hun alligevel jo til at spørge Sofia. Så spørger hun, hvad Sofia skal kæse ud til værste jævn. Og så siger Sofia, jeg kærer mig ikke ud til værste jævn. Sådan er det jo så ikke virkelig ind for mig, fordi jeg kærer mig stadig ud, selvom jeg er 19 år. Fordi jeg synes, det er hyggeligt. Så der ligner det så ikke rigtig mig, når det angår der. Og så siger Sofie, at hun skal gå ind og spørge mor i stedet for. Så gør hun så. Men ja. Det er nogle meget kort sketches, det ved jeg godt. Men det er som sagt, fordi det tager tid at jæve. Og det er virkelig svært at finde på en yang. Det er et manuskrift, det hedder. Der var det. En yang manuskrift, som kan vare i et længere tid end måske bare 1 eller 2 minutter. Det kræver lidt mere sådan tænkning og fantasi, og især også når man kun er 2, og jeg måske også kun skal filme på mit værelse, så jeg måske kan også på et tidspunkt filme udenfor, hvis vi lige bor varmere igen. Der kunne jeg måske få nogle idéer udenfor,
Men det er helt svært, når det kun er mig. Og jeg skal tænke på, at jeg skal også finde os her et godt sådan sted at se kameraet. Så det sådan ser godt ud, og vi finder ud af, at vi skal rykke kameraet for meget. Så skal man lige tænke på placeringen og sådan noget. Men det er nemmest, når kameraet står et sted, og man bare skal stå og sige replikkerne. Og jeg er som om, man er to personer. Jeg håber, at I synes, det var spændende, Jeven, og hyggeligt at sove, Jeven. Og hvis I måske har en idé til et manuskript eller noget stil, så kan I skrive ned i kommentaren, så kan jeg måske bruge det til andres gæsttest, så vil det være meget nemmere for mig at måske finde på nogen. Men ellers, så vil jeg sige tak for at se med på videoen. Hvis I kunne give den, må I meget gerne smide den i jer, ikke? Især hvis I gad for, det kommer tilbage. Måske kommer tilbage. Det giver an på, om jeg kan finde på ferie der. Men jeg vil gerne gøre mere, fordi jeg synes, det er sjovt at gøre skuespil, og det er sjovt at sådan finde på sin egen ene sådan kortfilm, manuskript og replikker og sådan noget. Så det vil jeg meget gerne gøre mere af. Det tager bare tid at lave, så. Men hvis du også er ny og kan give mine videoer og så videre, er det en meget god idé at gå ned og abonnere til min kanal. Det vil gøre mig rigtig glad, og det vil støtte mig, og det vil gøre sådan normalt, at man kan finde videoer og se en som en af de første, hvis man går op i det. Og så er det gratis at abonnere, og man kan altid fortryde, hvis man ikke kunne give en hånd af Ivan. Det er op til en selv, selvfølgelig. Og så ses vi på onsdag. Jeg håber på, at I har haft en rigtig god weekend, og at I har det godt. Og at I sidder med en skorpen og snakker pænt. Og ellers, så må I have en fortsat god mandag og en god dag og så videre. Vi ses. Så tusind tak til jer, der følger med på min kanal. Jeg ikke kommenterer så videre. Jeg er virkelig taknemmelig for andet jer, der gør det. Og det betyder virkelig, virkelig meget for mig. Så tusind tak for det. Ellers så ses vi som sagt. Og ja, jeg skal sige, her i slutningen kommer der måske frakips. Det er ikke så mange frakips, som der peger at være. Fordi der var faktisk ikke så mange ting, jeg sagde forkert. Men jeg tænker at tage kipsene med, hvor jeg sådan går frem og tilbage her på gangen. Der i starten med kippet med Sofia. Det kunne være meget stort til det, med bare for at lave helt færdig kippet af kips. Ellers, jeg håber, at I synes, videoen var god. Og så tjek vi på onsdag. Hej hej. I er bedste. Ønsker jer god dag. Hej hej. Okay, så, men hvad vil du så spørge om? Altså ikke sige, men sådan bliver bedst. Jeg vil bare få Jine og Sofia answer. Okay, det er bare svært at sige det her. Okay, det gør jeg så.